like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når det er, I får tid til det, og det er bare, så I ved det. Og den her, den kommer op på 13, så nu ved I også det. Sådan der. Louis, vær nu sød og levere. Med at stribe. Man må ikke stribe på den her film, men lille Louis. Sådan der. Lidt mere med. Hej. Ja, det er det nemlig, lille Louis. Hej, pæne, dårne pige. Ja, det er en. Hvis du spørger din, så er det helt sikkert ja. Og nu kan du også lære Buster at kende. Det er bare fordi jeg er lille af min alder. Det er for hele familien, når vi viser serien Busters Verden i familieflipper. Kom snart, I kommer sjov. Pas nu på, Louis. Pas på, sagde jeg. Louis sagde pas på, ikke? Hvad er den der? Nu ser vi lige billedet. Donner Kim. Hvad kan I se? Hun er så sød, hende her, Bella Donna. Det er hende, der er gravid. Hende der. Skal vi indkaste? Ikke så hurtigt. Du kan jo hente alle hende, ikke? Jeg ved det ikke. Det må være vigtigt, for hun sagde, at vi skulle komme med det samme. Kom nu, Tom. Skynd dig lidt. Og hvis der er noget, jeg hader, er det at vente. Så jeg byggede maskinen personligt til Arrieta, for at sætte fod i tingene. Med en smule magisk sagt herinde, en musikskole slipper ud her. Derfor er det en recept, der kan justere musikkens hastighed og få den perfekte voksehastighed. Med Sixus lynilolator bliver jeg i stand til at dyrke og høste mine planter på en og samme dag. Ja. Men har naturen ikke brug for tid for at få tingene til? Jeg har mit smølehoved, hvis du spørger mig. Lad os prøve den af, Sixu. Det ser glimrende ud. Men man ved aldrig, hvad der kan ske med Sixus opfindelser. Vi må lave de bevægelser, som tænder for vores magiske kræfter. Kom så, ja. Vær med. Ja. Vi skal have gang i lidt magi, og lægge alle kræfter i. Se nu her, vi er godt på vej. Magien går i dig og mig. Fotryk, det er en leg. Glid til siden. Og hold tilbage. Armene i vejret. Snor dig rundt, spring og du er blæret. Rør din tude. Sit tjek. Klap nu med. Rør din klæk. Og løb afsted. Se, saftstenen i mit bælte lyser. Vores bevægelser tændte for magien. Tak for din hjælp. Nu er vi klar, hvis Sixus tjekkede musikopfindelse går amok. Lad os se, hvad den gør. Louis, vil du ikke være sød og gå over og hente glas? Ja. Ja. Så jeg kan få noget cola.
Wow! Den vokser! Den virker! Smittende rytme! Oh yeah! Oh yeah! Se lige mig! Woohoo! Tak, Sixu. Men kan din tænkes få min planter til at vokse endnu hurtigere? Oh, ja, selvfølgelig! Det er vel i orden, jeg skulle farve, og det er ikke en lille smule, men vi må være forsigtige. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg sidder henne og kugler op. Ja, det vil jeg tro. Men den er stadig langsomt som en skovsnegl i en kæmpe. Ja. Lad mig skrue en lille smule mere op for farten. Det er jeg ikke færdig. Helt ærlig. Lad os få lidt lyn ind på drengen. Det er skønt. Bare rolig. En lille acceleration har aldrig gjort det. Pas på, den vil gå helt op. Jeg er meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når jeg ikke får tid til det. Det er ikke Sixus skyld. Det var altså dig, der fik musikken til at spille hurtigere. Fint nok. Lad os ikke skændes. Det er tid til at handle. Er det tid til Trifuge? Rent faktisk er magi ikke nødvendigt. Vi kan altså trykke på afbryderen. Tak for det, Tom. Ja. Hey! Har I set det høsttid, venner? Nam. Vi hugger den musik, ens når de er væk. Hallo? Det var min idé. Jeg glæder mig til at bruge din lynidolator på alle mine planter, Sixu. Jeg tror, det vil være bedst at vente, indtil den køler en lille smule af først, kære. Vente? Men hele ideen med den snære, jeg ikke er nødt til at vente. På igen. Jeg tror ikke, det er så god en idé, Ariana. Det burde være nok. Kom nu! Hvor er musikken? Jeg gider ikke vente på den også! Ariana! Ja. Det er nu, ligner det noget. Hvad er den der? Vi kan lave alt muligt slags ballade med den tingest. Ja, jeg har tre ord til dig. Slim, ukrudt. Ja. Stop det der. Hallo. Sæt mig så ned. Hvad er den der? Det eneste, der er værre end at være heroppe, ville være at falde derned. Tag det roligt. Vi skal nok komme ned. Verdens magi til at løfte tungespanden ned, før han falder. Og jeg skal bruge din hjælp. For nu skal vi lave hjælpende håndbevægelsen. Er du parat? Tyfu nu! Godt. Gør som mig. Indtag din tryllestilling. Og flader fremad. Cirkel dine hænder den ene vej. Cirkel dem den anden vej. Læg en hånd bag på hovedet. Den anden hånd bag på hovedet. Så rækker du over. Grib højt. Du rækker til den anden side. Grib højt. Hænderne går ofte mod midten. Og lavt mod midten. Glimrende. Gør det samme igen. Hænderne fremad. Cirkel den ene vej. Cirkel den anden vej. En hånd bag på hovedet. Den anden hånd bag på hovedet. Ræk over. Grib højt. Ræk over. Hænderne på hofterne. Grib lavt. Grib lavt. Og klap. Og sig hjælpende hånd. For at sende magien til mig. Hjælpende hånd!
hjælp. Du er ikke bange eller sådan noget, men de andre, du ved, de bliver lidt nervøse. Okay, Tumlesprat. Godt, du ikke kom noget til. Har du noget, du vil sige til mig, Ariella? Ja, kan du lave en ny lillulator nu, så jeg kan få høstet noget? Jeg tror ikke, det var det, han havde i tanken, Ariella. Lige ødelagt hans opfindelse. Det er sandt. Undskyld, Siksu. Fordi jeg ikke lyttede til dig og ventede. Nogle gange bliver jeg bare så utålmodig. Det kender jeg skam godt. Må vi spise den majs nu? Må vi? Må vi nok? Sig nu ja! Værsgo. Der er der og venter på. Ja. Spis I bare noget, men først må I hjælpe mig med at få majsen tilbage i laden. Råb neglene. Det kan nemlig ikke gå hurtigt nok med at få dyrket mere majs og få den høstet. Så bliver jeg arbejde på minulatoren. Nej, Siksu. Ja. Jeg er hænder til at få majsen høstet i en fart. Ja. Du må lave den senere. Tid koster majs. Fint nok, Ariella. Jeg ordner lynilulatoren senere. For først skal majsen i hus. Nå. Chancen. Lad os gribe den. Endelig. Er det vores? Lad os se. Se den med mudder og hoppe på den. Nej, jeg sagde jo. Slidigt. Hvis vi bruger den på nogle slimurter, så kan vi slime hele slottet til, før nogen når at stanse os. Det var jo det, jeg ville sige. Ah, helt ærligt. Hey, ja. Den frugt smagte lækkert. Ja, ja. Yderst lækker. Nå, lad mig se, om jeg kan ordne lynilulatoren og gøre den mindre vild. Hvor er den? Ariella, har du flyttet den? Nej, jeg lod den stå lige, hvor den var. Det var underligt. Bare rolig. Jeg søger bare efter den med holopaksen. Holopaks, kan du vise os, hvor lynidolatoren er henne? På slottet? Hvordan er den end der? Nej, I har ikke gæt. Jeg elsker gåder. Svamplingerne. Hallo? Vi var lige ved, at jeg gav gåder. Har svamplingerne lynidolatoren? Nej! Hvad har de tænkt sig at gøre med den? Jeg ved det. Hvad så belaget? Han er dygtig. Vi skal have min maskine tilbage. Vi er på vej mod Trodes Slotskov. Krist, Ariella, I flyver med mig. Tumlesbold, du tager Siksu i vognen. Kom så. Og skolen, og så alle gader, yderst slimerende, og slimialt. Ja. Kom så. Voks. Ja.